Det her det er noget, som skal blive til en damesok. Og det her det er en tutorial i at strikke et hæl. Der er 48 masker. Og jeg har strikket et antal centimeter, indtil der var nok skaft. Og så har jeg sat en tråd ind her, hvor jeg starter med at strikke hælen. Og jeg lader de andre 2x12 masker hvile, fordi de skal jo ikke være hæl. Det er let at tælle fra mærket og i mål. Der skal være 24 pinde over hælen. Når man skal slå masker op i siden af hælen, så er det vigtigt, at man får en pæn kant, for ellers så kan man ikke slå nye masker op, der går op langs med foden. Og det gør man ved, at man ikke strikker den første maske, men man tager den løs af, sådan her på vrangsiden, under tråden og ind i forsiden af masken og grund. Så er den kommet af, og den er pæn. Og så strikker man så en vrangmaske, eller en vrangpind. Undtagen den aller sidste maske på vrangpinden, den strikker man ret. Nu har jeg 24 pinde, og så skal jeg til at tage ind til den kile, der kommer til at sidde ind under hælen. Den første maske tages løs af, for at få en pæn kant. Det ser sådan ud på en ret pind. Jeg skal strikke 14 masker. 2, 13, 14. Og så skal jeg til at tage dem sammen. På forsiden eller på retsiden, der ser det sådan her ud. Pind ind i de her to. Det er nemmest at gøre på forsiden, selvom man egentlig strikker den bagfra, men så lader man bare lige pinden følge den anden op ovenover og hente tråden her. Og så er de strikket sammen. Så strikker jeg en ret almindeligt, og så vender jeg arbejdet og begynder at strikke vrang. 6 masker. To vrangmasker sammen, sådan her, og en enkelt vrang mere, og vende arbejdet og strikke tilbage. Og når nu man har taget den første, så behøver man ikke tælle mere, fordi så er det nemt at se. Den første skal igen ikke strikkes, men bare tages af. Og nu kan jeg se, hvor de skal strikkes sammen, fordi der er et kæmpe hul. Sådan. Man skal trække tråden lidt til, så man ikke får et hul, der hvor man vender. Men ikke for stramt. Lige tilpas. Og rigeligt smør. Hvis man har et sokkeskaft, lad os sige, at man har haft et sokkeskaft liggende i flere år i en strikkekiste, som man ikke har kunnet strikke helt til, så gør det ikke noget, hvis der på sokkeskaftet for eksempel er 52 masker. Det kan være lidt forskelligt alt efter garntype og opskrift, hvor mange masker man vil have. Man kan sagtens strikke hælen over de 24 masker alligevel, og så lader man jo bare nogle flere masker hvile til at strikke på igen. Er du træt i armene, Dennis? Mm-hmm. Se, nej, ups, kun en tilbage, den tabte jeg, men jeg kan samle den op igen, så det er ikke så galt.
Altså jeg bliver med at strikke masker sammen hen over det her hul, der bliver. Og en ekstra med. Og så vende. Indtil jeg ikke har flere masker. Og sidste gang er der så ikke en ekstra strik op. Den er væk. Den tages løs af. Sådan. Hvis jeg har gjort det rigtigt, så har jeg 14 masker nu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Jubi! Strikker 7, fordi det er halvdelen. 4, 5, 6, 7. Og lad dem stå. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og nu har jeg så et stykke, som står åbent. Og ikke så smart. Jeg skal have 12 nye masker samlet op langs med siden her. Og det gør man ved at finde ud af, hvor man har en pæn jævn række henne. Og når man har gjort det et par gange, så er det nemt at se. Jeg vil gerne have dem her ved siden af. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og for nu at undgå, at jeg får et hul fra hælen op i foden, så samler jeg lige en maske op her i lænken og vender den sådan. Og strikker den her første maske med fra foden over i hælen og trækker lidt til. Sådan der. Ellers så bliver der et grimt hul. Så strikker jeg fodens masker sammen. Altså dem, der kommer til at gå over forfoden, dem sætter jeg på en pind. For ellers får man simpelthen for mange pinde at sidde med. Det vigtige er nu, at jeg hele tiden holder hælpindene ens, sådan at midten af hælen altid er start og stop for alt nyt, hvad jeg gør. Og igen, for at undgå et hul heroppe på den anden side, så tager jeg lige en lænke op og vender den og strikker den sammen med den her sidste fodmaske. Og så skal jeg 12 samle op ned langs med siden. Jeg kigger lige, hvor jeg kan få en jævn række hen. Og så er det vigtigt, at jeg hver gang tager den der tråd med, eller ikke tager den med, men i hvert fald, at jeg gør det ens for hver maske. Så skal jeg jo så lige have fat i det. Syv, 8, 9, 10, 11, 12. Sådan. Nu har jeg selvfølgelig taget en ny maske op, og derfor så har jeg væsentligt flere, end jeg havde her i skaftet.
Men skal gerne ende ud med igen at blive 48, derfor begynder man så at tage ind. Men den første pind strikkes ret over alle masker, og der skal man lige tælle efter, så man ikke ender med først at opdage, at man mangler en maske, når man er færdig og skal til at lukke til 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Der skal ende med at være 13, når jeg er færdig med alle indtagninger. Der skal gerne være 22. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. (18, 19, 20). Så passer det jo. Nu skal jeg så starte med at tage ind, og det er det aller sidste, jeg skal gøre. Jeg strikker bare ret op langs siden, indtil der er 4 masker igen. Så tager jeg ind sådan her. Ved at strikke 2 sammen. Det kan egentlig være ligegyldigt, om man tager dem forfra, eller bagfra, eller drejet, eller hvad man nu synes. Det vigtige er bare, at man gør det ens på hver pind, for ellers så bliver det jo grimt. Bare ret hen over alle fodens masker. Og så ind igen herover. Og det er altid de første 4. De 2 første strikkes ret, og så skal de her strikkes sammen den anden vej fra. Sådan. Det fortsætter man med på hver anden pind, indtil man har 48 masker i skaftet igen. Eller de 48 masker fra skaftet er ført over i foden. Og så er det bare lige ud indtil der er 2. Slut.